Der var engang 2 elefanter 2 elefanter. i en zoologisk have. Den ene af elefanterne blev syge, og så mistede den ene ben. Minus 1. Den zoologiske have besluttede derfor at købe 4 nye elefanter. 4 nye elefanter. Så i alt har zoologisk have nu 5 elefanter. 5 elefanter. Ved hjælp af denne lille historie har vi så fundet de to koordinatsæt 2,-1 og 4,5. Og ved hjælp af de koordinatsæt vil vi så vise, hvordan man finder forskriften ud fra 2 koordinatsæt. Super. Her har vi så koordinaterne fra tidligere, som vi har sat ind i x1, y1, x2 og y2. Og så har vi så formen til at regne hældningstallet ud og til at regne skæring med y-aksen ud. Vi starter lige med formen til hældningstallet, hvor vi så sætter koordinaterne ind i formen. Og så er det så 3, som er hældningstallet. Og så finder vi b, som er skæring med y-aksen. Ved at sætte det ind i formen. Og det bliver så -7. Og så skriver vi så lige vores forskrift, som er det, vi skal finde frem til. Det er så f af x er lige med 3x, som er hældningstallet. Og så -7, som er skæring med y-aksen. Og så har vi endelig fundet det. Jo!